YouTube, og de ser gameplay, det kommer her immediately. Se, nu kommer jeg til at gå ind på den her bane. Undskyld YouTube. Ups. Undskyld YouTube, det er bare fordi vi stod for lidt piano i dag. Jeg var i gang med noget her. Nå ja, jeg har en ting. Og der var en spider på en rude. Hvad var det nu, jeg skulle til? Hvad har jeg? Åh ja. Nu kan jeg lave sko. To sek. Ja, okay. Ja, jeg er 6. Let's go to one. La la. Woo! Jeg har det her min 11. video, og når jeg er død på den her bane, så laver jeg en ny sæson. En ny hardcore bane. Så jeg ved ikke hvor lang tid. Hvis jeg gennemfører spillet, laver jeg også en ny sæson. La la. Du synger du ordentligt. Tak for lort. Ja, det var da så lidt. Ja, det var så lidt. Tak. Han er bare lidt sur. I lige måde. Ja, helt sikkert. Læderhat. Jeg er næsten fuld jernarmer. Let's go to one no. La la. Oops. So, let's go. GT, Jojo, la la. Let's get G1 in my Sådan der, nu der lyd på YouTube. Okay. Hey, son, sister. Hey. Dårligt. Jeg skal videre. G1 i slow motion. Nu siger vi det her slow motion. G1 i ser jeg fuld jernarmer, sådan mand. Jojo, la la, let's go. Oh. Okay. Har jeg overhovedet? Og så prøv at se, hvor mange jeg har på min konto. Jeg har en. På et dammespørg. På en dammespørg. Til sammen med her. Fuck, hvor lukket. Jeg søger lige den her bunke. Hvor var det? Lidt. Mange penge fik du? Ja. Det var faktisk ret lidt. Nå ja, jeg har jo allerede en. Jeg var lige troede jeg ikke havde.
YouTube, ville det ikke være så, hvis man havde et hus, som var lavet ud af glas? Nej, det gør du ikke. Nej, men det ville være sejt. Ja. Så kunne man se igennem alt. Så kunne man ikke sådan, og kun kigge igennem vinduet. Så kunne Enderman stå på dræben og sådan noget. Ja, kastonger, mand. Jeg kan nå mig. Undskyld, YouTube, men det er kød. To sek, Du vil sikkert fortælle alt, hvad du laver. To sek. Ja, jeg har købt noget. To sek. Ja, men vi Og mister velkommen jo tilbage alle til vores YouTube. ting. Så hvorfor er det unfair, hvis vi har købt noget? Så skal man alligevel smide. Ej, jeg smider det fandme ikke ud. Hvad har du så tænkt dig at gøre? Gemme det. Så gemmer jeg det bare ligesom de damer, der har lavet det. Det har jeg smidt ud. Ja. Fordi at, vi skal jo bruge endertesten på et eller andet tidspunkt. Okay, men så må vi ikke bruge endertestes. Så må vi ikke dine ting der. Ja. Hvad så? Men fik du noget ind på den anden ting? Nå ja, jeg fik noget halsslidt med jernarmer. Det var det, jeg fik. Det var godt nok også fuldt. Og så 6 diamonds. Ja, det var mig. Hvis det ikke havde været for mig, så havde vi slet prøvet. Ja, men det er bedre at have ingenting end noget. At det er bedre at have... Faktisk er det bedre at have ting, end ikke at have noget. Så... Oh god, mit batteri er ved at løbe tør. Så sæt den op noget. Jamen, vi kan ikke, fordi Sepp ikke gider at rykke sig, fordi han er en taber. Jeg vil gerne rykke mig. Så ryk dig. Sidder han lige der med tæppet? Nej, vi er også lige og Brian. Men så kan vi jo ikke gøre sammen. Nej, vi kan ikke sammen. Så kan vi jo heller ikke lave en kvalitet. Jo, I kan bare snakke over Skype, mens du optager. Nå, det er bare noget YouTube. Kom om lidt. Ja. Jeg synes bare, at vi skulle se lang tid op. Det er ikke meget, som jeg tror.
skal så op her for i dag. Jeg begynder at lave Movistar blandt videoer, som jeg håber, I gerne vil se. Ja, det gør jeg fandme ikke. Nej. Jamen, altså, så... Jeg håber også, I vil se resten af mine Minecraft-videoer, altså hvis jeg gider at lave flere. Men jeg håber, at I derhjemme i stuen godt kan lide mine videoer. Så her går den til. Hej YouTube.